I den her video, der vil jeg vise, hvordan jeg starter op på Ingen Dikkedar Cardigan fra Petit Knit. Jeg har 2 rundpinde klar, og så har jeg 2 sæt garn klar. Det vil sige, hvis du ligesom mig strikker i 1 tråd merino og 1 tråd mohair, så har du altså 2 nøgler mohair klar og 2 nøgler merino klar. Teknikken vi skal bruge til at slå op med, det er Judys magiske opslag. Hvis du ikke allerede kender teknikken, så skal du altså lige ind og tjekke den video jeg har, der kun omhandler Judys magiske opslag. Hvis du sidder med rundpinde, der ikke er lige lange, så tag den rundpind du gerne vil strikke cardiganen videre på og læg den nederst. Men nu går jeg altså i gang med at slå op med Judys magiske opslag her, og jeg slår op indtil jeg har 13 masker på hver pind. Så blev jeg færdig med at slå masker op her, og vi skal nu strikke videre over den ene halvdel af maskerne. Jeg har min garnende øverst her, den lægger jeg lige ind og holder fast på her, sådan så mine masker de ikke løber nogen steder. Så drejer jeg lige rundt en gang sådan her, har stadigvæk retsiden af opslaget mod mig, og strikker altså videre over maskerne her. Den nederste rundbind, den kan jeg lige trække ud, så den ikke er så meget i vejen. Og så tager jeg den anden ende, der hører til denne her. Den har jeg her. Og så strikker jeg bare videre her i en ret, en vrang. Og jeg holder lige fast på den der garnende der, imens jeg strikker de første par masker her, så kan jeg slippe den. Men jeg strikker altså en ret, en vrang. Så kan jeg så godt slippe den der garnende der, der er ikke noget, der løber nogen steder nu. Og fortsætter i en ret, en vrang. Og så strikker jeg det antal centimeter rib, som jeg skal bruge i min størrelse her. Og så ser vi lige på, hvordan vi strikker videre i den anden retning om lidt, når jeg er færdig med det. Så blev jeg færdig med den første halvdel af det her ribstykke, jeg skal bruge til min cardigan. Jeg sluttede med en pind fra retsiden, altså en pind, hvor jeg startede med en retmaske og sluttede med en retmaske. Garnet, det lader jeg hænge, fordi det skal vi bruge om lidt, så jeg sætter bare lige maskerne ind på pinden her, og vender rundt en gang, og strikker videre fra de her masker. Dem sætter jeg ind på pinden, og starter fra retsiden af. Og hvis du er lidt i tvivl, om du er på retsiden, så er det altså der, hvor du har din opslagstråd hængende ned til venstre her. Så finder jeg det andet sæt garn, som jeg har gjort klar. Det har jeg her. Og så går jeg simpelthen bare i gang med at strikke en ret, en vrang her på retsiden, og på vrangsiden, der starter jeg med en vrang og slutter med en vrang. Og så strikker jeg indtil at det her stykke rib, det er dobbelt så langt, som det er nu. Så blev jeg færdig med den sidste halvdel af det her ribstykke, jeg skulle lave. Den sidste pind, jeg har strikket, den er fra vrangsiden af, det vil altså sige den pind, hvor at jeg starter og slutter med en vrangmaske. Det her garn, det kan jeg bare klippe over. Vi skal nemlig tilbage til det garn, som vi startede med nu. Og hvis vi lige skal prøve at kigge på mit arbejde, så har jeg mit opslag herinde i midten. Det ser sådan her ud på retsiden og sådan her på vrangsiden. Så er jeg tilbage til den første halvdel rib, jeg strikkede, og sidder altså nu med det garn, som jeg startede med. Og nu skal vi til at samle masker op langs denne her kant. Og der, hvor jeg gerne vil samle op, det er imellem min retmaske, som sidder her, og min vrangmaske, som gemmer sig herinde bagved. Så hvis jeg lige tager en pind her og peger med, så vil jeg gerne, når jeg samler op, have en maske over min pind. Altså sådan her, 2 ben. Så ligger jeg lige imellem min retmaske og min vrangmaske. Jeg tager pinden her, der sidder i mit arbejde, og skubber den lige lidt tilbage og tager fat i mit garn. Og så går jeg ellers bare i gang med at samle masker op her. Den første maske, jeg gerne vil samle op under, den ligger her. Og så tager jeg garnet ned igennem sådan der. Og så samler jeg altså op under 3 masker her imellem min retmaske og min vrangmaske, og springer en maske over. Og når jeg så når ind til mit opslag her, så skulle jeg gerne have samlet cirka halvdelen af maskerne op, så ved jeg, at jeg er på rette vej i forhold til at få delt
de her opsamlede masker pænt. Så blev jeg færdig med at samle masker op her langs hele stykket. Jeg er nu nede ved de sidste af de her ribmasker, vi har siddende til at hvile her. Hvis du har for lidt eller for mange masker samlet op, så er det altså noget med lige at pille dem op igen, og så justere lidt på den her opsamlingsfrekvens, der er i opskriften. Når du har det rigtige antal, så sætter du de hvilende masker ind på pinden her, og fortsætter i rib med en ret, en vrang og så videre. Og så er vi faktisk klar til at inddele alle de her masker her med markører, sådan så at vi kan strikke videre på cardiganen og strikke raglan.